Altså det her med at være datadrevet, det er vi. Altså, der er 2 ting i det. Den første ting, det er, bygger du din forretning på fakta, så er ligesom sagt forudsætningerne for, at når vi træffer nogle beslutninger, så er det ud fra nogle fakta. Og de fakta skal fremskaffes. Nogle kan være nemme, nogle kan være svære. Nogle har vi allerede datafangst på i dag, nogle har vi ikke. Så den anden del af det er selvfølgelig, at når vi ligesom har defineret, hvad det er, at vi skal frembringe, så også frembringe det til de slutbrugere og de beslutningstagere, der skal være. Og det er den anden del af processen, det er ligesom at få det på plads. Så i dag er vi i lang høj grad datastyret, forstået på den måde, at vi ønsker at se fakta på de problemstillinger, der er. Og så ønsker vi at bringe det til de beslutningstagere, der er gennem vores løsninger systemmæssigt, Navisit og Target. Når man sidder til et møde og så siger, nu har jeg trukket nogle tal ud, og det viser, at vi har en fremgang på det her marked, eller vi har nogle problemstillinger omkring det her produkt. Hvis så der sidder nogle andre slutbrugere, som har nogle andre tal, så skal du bruge tid på ligesom at diskutere, hvorfor tallene er forskellige. Altså, så der ligger selvfølgelig et benarbejde i at få det gjort helt klart, når det er, at vi laver ligesom sådan en hvidbog, når vi trækker data ud og siger, at det her det er det, vi ønsker, og det er det, vi ser. Og når vi går til et møde, så er vi allerede alle sammen klar over, at de her forudsætninger, det er nogle, vi kender på forhånd. Så er tallene på plads, og det er egentlig det, der er humlen i det, det er, at din systemtilgang til det skal være meget struktureret, og den skal være meget strømlinet, og så skal du skal ligesom have kommunikeret ud til alle, at det er sådan her, vi anvender tallene. Og så vil det give et meget stort løft til forretningen, at man ligesom har det her på plads. Vi bruger dataservice, og dataservice er den nye mulighed i Target, som gør, at jeg sådan set ikke behøver at arbejde med SQL og opsætning af kuber i traditionel forstand. Her, der har jeg en browser, jeg vælger min datakilde, og jeg definerer kolonnerne og siger, det er de her typer, det her det er mine dimensioner, og det er det. Så kan jeg arbejde med det i Target. Og det betyder så, at jeg egentlig fra min synsvinkel, hvor jeg er, kan man sige, intern specialist, arbejder med økonomisystemet, har fået en meget, meget nem tilgang til ligesom at få data over i Target og smidt ud til brugerne. Men det er jo bare en mulighed, der er kommet i selve produktet, at vi lige nu her, jamen der har vi vores økonomisystem, og vi har Target, og den kanal, der er imellem, den er bygget ved hjælp af dataservice. Når man bruger et BI-system, så tænker man tit, hvad er det, jeg sparer med det her? Og det er jo også det, der ligesom er humlen i de fleste projekter. Men der er 2 ting i det her. Det ene, det er, der er både en besparelse, men der er også en masse gevinster ved det. Og gevinsterne, dem har jeg været inde på, og det var omkring det her med, at du ligesom har fået fastlagt nogle strukturer omkring din rapportering. Så når du har nogle problemstillinger, så kan du gå direkte til det. Besparelserne, det er tidsforbruget. Altså, det er også besparelserne i at sidde og diskutere, hvorfor er tallene sådan her hos dig, og de nogle andre hos dig. Ikke? Altså, så der kan man sige, hvis man har en targetløsning, som er struktureret, og du har fælles definitioner, altså du har kørt hele den her metode for at skabe en struktureret tilgang, så får du besparelse i tid. Det er der ingen tvivl om. Og så vil jeg sige, det sidste, som er kommet med dataservice, som vi installerede i december 2014, det har givet os en væsentlig besparelse. Og jeg kan mærke det i min dagligdag, fordi det, der sker, det er, at når vi får nogle problemstillinger, vi siger, at det her det er meget vigtigt, og det skal vi arbejde på nu, så kan jeg meget nemt trylle data frem fra vores økonomisystem, sammenstille det og præsentere et Target. Så det er ikke noget, der tager flere måneder eller uger. Altså, i bund og grund kan vi gøre det fra dag til dag.